må ikke have andre guder. God had a name, what would it be, and would you call it to his face? If you were faced with him in all his glory, what would you ask if you had just one question? Du må ikke stjæle og dræbe. Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around, you say you don't know. Du må ikke begære en anden mands hustru eller noget af hans ejendom. Du skal ære din fader og moder. Da jeg tænkte på, at jeg ikke kan få penge. Sådan 500 kroner. Nej, det må du i hvert fald ikke. Du har allerede fået 2.000 kroner den her uge. Ja, det er også rigtigt. Du fælder mig ikke for nogle penge. Jeg bruger nogle penge. Jeg skal noget lavere. I er fandme verdens værste forældre. Jeg hader jer. Jeg får aldrig noget, at man giver mig engang. Snak penge til dine forældre. Nej!